signal til, at vi har fået en ny gæst på scenen. Helt herover. Om lige skulle have gitaren koblet til, fordi han plejer at sidde nede bag lydknapperne. Så nu skifter han lige kasket. Så det er Peter Brander på guitar, vi får godt lov til at præsentere. Giv ham stor hånd. En af Danmarks bedste guitarister, mine damer og herrer. Og derfor vil vi godt lave et nummer her, hvor jeg ved, at hans guitar garanteret kan komme til overraskende udfoldelse. She's a black man, can you open this chain?